Bitter. Videre. Skal nå. Så han der. Der er ikke noget, dommer. Jamen, han er bøsse. Han er bøsse, det er derfor. Bøsser går i gult. Bøsser går i gult. Oh, that's fucking shit. Yeah, jeg satte ham på plads for dig. Nej. Hvordan fuck er det der min skyld? Forklar mig det. Hvad sker der? Oh, jeg føler, jeg er på skjult kamera. Det Jeg optager Holmark Disaster Game. Nej, det er skjult kamera, det er. Fuck, fuck det, man. Jeg kan tage hele kampen. Det er nogen kæmpe vej. En perle. En perle. En fucking perle. Butt City! Barbosa. Det er Silkeborg. Vi skal snart ændre farve til Silkeborg. Så lad mig da fucking få bolden. Hvad fuck er det her for noget bad magic? Hvad sker der? Følg mig. Anders, træk ind. Prøv at sige det. Fucking score. Ja tak, videre. Fuldt op. Get wrecked, motherfuckers. Kast lang. Hold din kæft. Skål. Det er mig. Du kan også bare score, mand. Du beslutter dig kraftedme inden. Let's go videre. 4 fucking 3, kom nu. Nej, men fucking disaster game, man. Hold jeres kæft. Det er et comeback. Men det kan også gå galt lige nu. Her kom Watford. Here's Hawk! Didi! Ja, han med. Skåre for helvede! Fuck af, Anders! Så tryk det på fucking rundt, mand! Jeg har skåret ved... You stole it! Videre, hurtigt! Skyld mig! Hvorfor laver han ikke saksespark, mand? Nu scorer de scorer. Han har ikke fløjtet nu. Så fløjt der, dommer! Dommer!